What's up, YouTube? Velkommen til episode, jeg spiller inden for Romancy Games. Lad os tage SG4, lad os tjekke den her, så Moonbase og Zone 85. Der bliver mest stack. Highway, bliver jeg også okay stack. Den her vej, der tager jeg min chest road. Close one. Tager vi. Nu. Og det er et godt spawn sted, så jeg har hurtigt dernede. Fail. Golden ground. Put in more die over mig. Silly på dine øjne. Og din mund. Der, gulv. Det kan være, at det begynder at blive taget. Der er også et andet gang, hvor man kan komme hen. Derhen. Eller, ikke hvor man kan komme hen, men I forstår det. Hvor man kan komme ned under. Det er en trap, det der. Det ved jeg, det er en trap. Det er den der trap, jeg vidste. So close, man. Jeg vidste, det var en trap. Yeah. So let's do that. Skal vi lige tjekke, om der er nogen derinde. Ja, jeg spiller inde på Romancy Games, fordi jeg synes jeg ikke er så god til PvP, at jeg kan spille derinde, og jeg dør helt vildt hurtigt, og så videre. Tak. Jeg ved godt, han bare kan gøre sådan der. Kigger på dine øjne og din mund. God chest. Run, bitch, run. Skal vi tjekke? Det her er så OP. Det var dine øjne og din mund. Ja, nu skal vi ikke synge mere. Jeg har lov til at synge. Kan jeg ikke lave noget? Så yes, lad os bare finde nogle players. Hvor mange vi er 6 players tilbage. Den her kommer i huset, hvis der kommer deathmatch. Vi mangler at dræbe 2, og så er den god. That rhyme. That rhyme, dude. Skal vi lige gå derop? Skal vi?
lige gå der op. Det er slow motion. Kigger på dine øjne og din mund. Jeg har bare fået den der sang på hjernen. Run bitch. Der fik vi lige den chest. Chesten er helt fejlig. Oh. Yes. Ja, GG. Nu mangler vi bare en player, så er de døde alle sammen. Vi går mod midt. Sådan der. Nu har jeg den der dit. Det er bare en undskyldning, det der. Mus. Come on. Er der virkelig ikke nogen ved midten? Lad os prøve den der vej. Ja, den her kommer i huset, fordi vi venter 40 sekunder. Der er pro med, og jeg gemmer mig så meget. Men mindre de er sikkert OP. De timer sikkert. No teams. Han tror allerede, han er done. Det kan jeg godt se, dude. Yes. Ja, nu er vi lidt bedre stack. 4. 3, 4. Tre players. De fighter først, og så kommer jeg. Så kan det være, at jeg vinder gamet. Jeg ved godt, det her det er lidt tøsagtigt, men gør det bare alligevel. Jeg mener, move. Han siger, han er done. What the fuck? De timer jo. What the hell, man? Please stop team. Tak fordi I gad så med. Vi ses. Den her bliver uploadet.